Jeg kan ikke drikke, Ole. Jeg er sexy. Jeg kan ikke drikke. Eller kan man? Man kan fandme ikke drikke. Hey, gå du væk. Du skal gå væk. Godt, Oliver. Okay, fuck that shit. I'm Oliver. I am Rune. And today it's nytårsaften. And I no, kaboom. Ja. Første billeder. I det nye år. Hvad skal vi lave i nye år? Minecraft. Min computer den er reparation. Den er stykker. Det er derfor jeg ikke optager så meget helst. Vi sidder hjemme hos mig på mit værelse. Ja, det sucks. Så vil I dele sådan en lille frække der. Sådan en lille lille Faxikondi booster. Vi er tre, der deler den. Vi har også en ven, der hedder Hjalte herovre. Ikke også, Hjalte? Nej. Prøv lige at sige hej, Hjalte. Hej. Godt. Det var faktisk bare mig, der gjorde sådan her med min hånd. Okay, se, det her det er Hjalte. Ej, nu forsvandt min hat. Ja, men vi vil faktisk gerne lige... Vi vil gerne ønske jer held og lykke. Nej, held og lykke. Ja, pas på fingrene. Eller, i det nye år, og så vil vi gerne lige... og så vil vi gerne lige lægge nogle effekter på. pas på fingrene. Husk sikkerhedsbriller. Jeg skal have nogle store lån til det. Okay. Ja, husk sikkerhedsbriller alle sammen. Hey, så Kom her, der skal jeg ikke noget, hva'? Nej. Så kan I se, at det er faktisk mig, der er den lille runde, der er den store. Ja, det er også en kloge. Bang! Vi vil faktisk bare gerne sådan lige ønske sådan godt nytår. Og sådan lidt andet shit. Så godt nytår alle sammen. Hey, Apple! Hey, Apple! Lige med munden på runde. Nej, jeg skal lige lave Hey, Apple. Hey, Apple! Du er Apple, okay. Hey, Apple! What? Hey, Apple! Vi får copyright. Okay, kan I få den der buksepude? Hallo, du er så fed, at bordet det går stykker snart. Siger du? Ja. Ja. Men vi vil bare ønske jer tak for alle vores subscribers. Jeg har 23 subscribers. Fucking fedt, ikke? Nej, 24. Der er 23 subscribers. Ja, 24 bliver det ikke. Ja. Jeg laver lige en kanal og så også. Det er ikke sådan, det fungerer. Så igen. Hey! 23 subscribers! Hey, men Egentlig så skulle vi have lavet vores første. 24. Hold nu! Nå, men det her det er vores første vlog, og det skal fejres. Ja. Så er der pause.